Hej, hej. Min kammerat, Überfyrsten, Allan, min gode ven, han har spurgt, om vi skulle tage ind i biografen. Og det har jeg sagt ja til. Fordi jeg postede på et tidspunkt akkurat samme film, som han foreslår, at vi skal tage ind og se. Så det må jo være ligesindet. Og biograferne, yes man, de er endelig åbne igen, så nu kan man komme ind og se en film. Ja, yeah, vi kan komme biograf, vi kan komme IMAX. IMAX. Så det er faktisk der, jeg er på vej hen nu. Jeg er på vej over til min kammerat, som så derfra, så kører vi ned til Aarhus. Det skal være der over 10.30, og jeg har så lige været så heldig at være udsat for en omkørsel. Hvorfor? Fordi jeg glemte den bare der. Ups, sorry. Sådan kan det jo gå. Så der lagde jeg lige, jeg tror jeg lagde 3 minutter til eller sådan et eller andet. Måske. Måske lidt mere. Men det er jo det der med, når det ikke er regnet ind i i tidsplanen, så kan det måske godt være, at der løber noget tid fra en og sådan noget. Så yes. Men på vej over til Allan, vi skal ned i biografen. Aarhus. Yes. Og så får jeg blevet et tilbud på aftensmad efterfølgende. Yeah. What's not to like about today, which is Sunday? Der plejer altså altid at være et vilddyr, der kommer spændende ud af den lille låg derovre for at æde mig. Den er tydeligvis ikke lyst til i dag. Der kommer den. Så kommer lige sådan her. Så er det. Der var det farlige vilddyr. Ikke sige noget åbenbart. Den kan faktisk også ikke sige noget åbenbart. Det var jeg ikke klar over. Jeg troede faktisk, den bjeffede altid fra start til slut. Nu piver den så lidt. Det er ikke så slemt, som når den bjeffer. Ja, jeg skal lige have et skub. Jeg skal lige have et skub, jeg skal ikke komme op. Tog lige hund. Skub så, skub mig så. Så er jeg skubbe, og så kan jeg komme op. Yeah. Og så prøv at se, hvor stille den er. Den er stille, fordi den fandt en mad herovre på tallerkenen. Så nu er der fred. Yes. Nu bjerger hun så lidt igen. Det er underlig hund. Så skulle du have vasket bil og alt muligt, Tina. Det er 4K, så det, man kan virkelig se detaljerne. Så vinker vi til Kevin. Ja, så skal vi bare lige huske det der is i pakken. Ja. Vi kører, så er nu registreret. Tak for det. Der er ikke nogen i spejlet. Udover dig selv. Hvor er det til alle de grønne, der er derhenne? Skal vi ikke bare tage en af dem? Jo, lad os du det. Ja, hvor er den der ledige pladsen? Hvor kæft, den lort til at registrere. Hvor er den ledige pladsen? Der. Ja, Tesla! Det er sjovt, det kan jeg heller ikke. Men jeg kan bare skide det, og jeg har ingen problem med. Jeg kan bare gå over det. Vi lige ud, inden jeg... Ja, det må du nok høre. Sådan, vi lander i Aarhus. Alle er ved at parkere bilen. Vi skal op og se film. Vi skal op og se Batman. Det har jeg vist egentlig ikke fortalt jer, men det er Batman, vi skal se. Jeg tror lige, jeg træder tilbage, fordi Allan vil åbenbart gerne ud igen. Jeg tror, han var godt parkeret. Frem og tilbage, det er lige langt. Husk det, folk. Yes, akkurat samme afstand. Allan har åbenbart kørt for tæt på Tesla, så Tesla fortæller ham. Du er for tæt på mig. Du må ikke være så tæt på mig. Så den optager sig herinde. Et eller andet optager. Så vi går nu, Tesla. Rolig. Så slukker den igen over, efter Allan ligesom har lukket døren og kom væk derfra. Så nu kunne Tesla slappe af igen og har slukket sin optager. Nej, det sparer det automatisk min. Jeg bander helt vildt i dag. Det går nok. Du tjener alligevel mere end hende. Det ved du sgu da ikke noget om. Nå nej, det ved jeg ikke om, men det leger jeg bare. Jeg ved. Nu skal jeg nok lige kigge. Vi kører på rulletrap. Allan er med. I don't know.
Der skal være sukker nok, til man kan holde sig vågen i biografen, for der er mørkt. Ja, der skal lidt til, for at man ligesom kan komme ind og så spise og hygge og se i biografen. Som du sagde før, sukker, det skal der bare til. Sådan det. Vise besøg, før vi går ind, nok klog træk. Der er en liter i den der dunk der, så jeg er nok nødt til at gøre et eller andet. Corolla. Det var sødt at lægge noget efter os til os, der ventede. Det var sødt af dem. Det var godt gået. Det er sgu sødt af dem at tænke på os. Det synes jeg. Marvel fans, vi har også noget til jer. Ja. Tak skal jeg. Tak skal jeg. Så bare roligt, du kan godt vente til filmen er færdig. Der står goodbye til dig. Skrevet i samme skrifttype, som de bruger igennem filmen. Ja. Det er en god film, og du kan godt tage ind og se den, men du behøver ikke at sidde og vente. Det behøver du ikke. Okay. Vi skal til at videre. Filmen har, vi har kørt tekster og alt sådan noget, så vi er videre. Vi skal blive ind her. Statik! Vi er nede i kælderen, og vi er på vej over for at finde automobussen, så vi kommer hjem af. Og jeg har ikke været på WC efter at have drukket en liter, så jeg er spændt på at se, om jeg kan holde hele vejen. Eller om jeg sidder sådan her til sidst. Det er helt guld i øjnene. Jeg synes, du skulle da have haft kop. Det skulle jeg sgu da. Så kunne jeg returnere den. Ah, neat. Smart thing, smart thinking. Gul pant. Kan vi vide, om de tager imod? Jeg ved det ikke. Nå, men... Ja, nej, jo, ja, jeg holder lige herovre. Ved siden af Teslaen, der er blevet til en VW. Så kan vi måske godt komme ind. Det ved jeg ikke. Ellers så bakker Allan vel bare ud, eller det vil vi finde ud af. Eller hvad? Hvor står der ude hen? Der. Hvor? P1, ikke? Så kommer der P1 eller P1. Jeg ved ingenting, jeg har bare... Der står en gang. Ja, det vil sige. Men der bare der står ude. Ja. Der var ud. Ja, så kører det her, ja. Diesel i 3. gear, det er ikke dårligt. Har du anden? Du har anden på den. Åh, så er det rigtig godt. Haslem Allan, han kører race i mors dyt. Det er godt. Er vi ikke bare noget lovligt der? Bobble tea. Det er noget bubble tea, jeg åbenbart skal ind og prøve, og jeg aner ikke, hvad det er for noget, så det skal jeg så åbenbart prøve, har jeg fået at vide. Fordi at det er te med bobler i, og det er underligt for tungen. Der er ingen, der har prøvet det før. Jeg ved ikke. Hvor kommer det fra? Det kom fra... Jamen, jeg tror, det er noget... Det kom ned fra... Eller noget vietnamesisk eller sådan noget. Vietnamesisk? Sydkoreansk? Nej. Vi kigger efter ulovlige parkeringspladser. Det skulle åbenbart være ulovligt. Vi vandt over Futo, fordi der var en stoppestil. De havde lækre pizza. Så I, hvem det var? Det var Domino's? Domino's, tror jeg det her. De havde lækre pizza. Prøv at dem op indover. De er så fint. De er gode. De er lækre. De smager godt. Ikke reklame. Usponsoreret. Eller kun sponsor. Hvorfor er det mig? Det er jeg ikke. Vil du godt lade være med det? Det var Allans skyld. Han sagde hashtag domino. Ja, han skal være stille. Min er rigtig. Hahahaha
Nå, det er det, de er ved at bygge derovre. Jeg sad og brokker mig helt vildt. Harald Nyborg lige ved siden af Hjem og Fix. Det er samme koncern. Det er endnu mere hul i hovedet. Hjem og Fix og Harald Nyborg. Og så dør om dør. Det er fordi, de har nogle ting. Hjem og Fix har nogle ting, Harald Nyborg ikke har. Harald Nyborg har nogle ting, Hjem og Fix ikke har. Okay, derfor. Der er også tit, hvor jeg sidder og tænker, Harald Skrald. Ja. Der kan jeg lige. Nej, jeg gider sgu ikke, fordi det er helt op til Aalborg. Ja. Så det gider jeg ikke engang. De har meget, man godt lige kunne. Ja, men nu. Stavet. M-E-N-Y. Ja, nej, nej. Prøv at se. Tak, Ukraine og Rusland. Især Rusland. De bøge mås. Benzinpriser. 14,79. Det er billigt. Vi har set det dyre. Ja, han har set det dyre. Til 15 kroner, mand. 15 kroner. Hvem køber brændstof til 15 kroner? Det bliver vi nødt til at gøre efterhånden. Der var en gang, da jeg var dreng. Der kan jeg huske, min far han kørte ind. Så for hver gang man tankede, så fik man sådan en rabatkupon-agtig noget, som du fik dernede ved drikkevaren. Ja. Ja. Og der kunne man så, når man så har tanket så mange gange, boop, så kunne man få sådan en Lego, en pakke Lego. Shell. Ja, lige præcis. Og dem, I fik min far til mig, det var så fedt. Derudover, så vil jeg også sige, at benzin, dengang da jeg var knægt, den kostede 3 kroner literen. Og den lugtede meget bedre. Og den, lige præcis. Den lugtede så godt, når der var ikke noget bedre end at tage far op og handle brændstof eller tank på ny. Fordi så kunne man lige sidde der og sniffe ind i bagagerummet. Fordi de biler der, de var overhovedet ikke tæt dengang. Nå, han skal ind og handle. Så sidder vi lige pænt og venter udenfor. Så må jeg lige se, om jeg skal genere lillemor eller grave mig ned i telefonen, så hun ikke opdager min ubehøvlede mundtøj. Så er vi hjemme. Tak for turen, Allan. Det var sødt, at Allan har kørt os. Forresten, det minder mig forresten om, vi skal have afregnet. Vi skal også huske den der frugtplantage, der skulle jeg til at sige. Fik jo den der. Den har jeg ikke drukket endnu. Den har ventet med at komme hjem til, jeg kom hjem her. Jeg vil egentlig gerne have hjælp. Nå, det er jo ikke mig, der tilbyder hjælp. Nå. Tydeligvis. Hvis man skal sove med folk, så skal man også passe på, at man sikrer sig en plads i sengen. Tydeligvis, det er det, han snakker om. For det andet, det giver ingen mening. Jeg går lige ud med min snøller i automobussen. Allan skal til at bolle noget dej. Det har stået og hygget, mens vi er ude og se film, og det er så i... Jeg tror, det bliver til pizza, det her. Det er simpelthen 4 timers hævning, det der. Så vi håber på, at det bliver til pizza, når han engang er færdig med det. Håber. Han virker ikke overbevist selv. Ja. Nå? Okay, jamen så, hvis han er, så er vi andre rolig. Så skal vi også nok få noget at spise. Det bliver godt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan drikke den her, inden den bliver alt for varm. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er en speciel og underlig oplevelse, men der er sådan nogle bær dernede i. Is og teen smager faktisk rigtig godt, og det er jordbær med jordbær, og den smager faktisk sindssygt godt. Og det der pop noget derinde i munden, en meget speciel oplevelse. Det smager faktisk godt. Det er ikke dårligt, det her. Ja, meget speciel oplevelse. Kan I vide, hvordan de laver det? Det kan jeg godt vide, men det skal jeg ikke. Jamen, det er jeg i gang med. Jeg har drukket min te, men der er stadigvæk de her perler nede i bunden. Og det ligner faktisk lidt sådan nogle vand-gelé-perler, man kan få, hvis du lægger sådan nogle små plastikperler i vand, så vokser de. Og der sidder simpelthen en lige rørt der. Det var da en god idé, Allan. Tak for det. Sådan. Sådan ser den ud. Og sådan gør den. Så springer jeg simpelthen bare med det der snask indeni. Det var simpelthen bare det, den gjorde. Men de er sjove her i munden, fordi de prøver på den der underlige måde, som man ikke lige forventer. Det er jo bare lige det, jeg viser jer. Jeg er ikke helt færdig med den te her endnu. Jeg har den der slat tilbage, men jeg ender nok med at æde dem. Nu har jeg jo ligesom fået den, så skal man da have den. Ni, I love you. Bottoms up, som man vil nok sige på engelsk. Bund eller resten i håret. Jeg har ingen hår, så jeg skal have bunden.
Det smager godt. Hvad er det, du siger, det er? Det er noget pis, det her. Ja, okay. Allan er ikke helt tilfreds. Det er lige klædt nok, siger han. Det er ikke helt, som det skal være. Men uanset hvad, så har han sat sig for, at det her det skal nok blive til frikadeller, når han er færdig. Vi andre havde så håbet på pizza, men ved du hvad? Allan, han laver god mad alligevel, så det skal nok blive godt. Det er bare våd. Ja. Det ser så nu. Ja, det er noget pis, det her. Tina, det er noget pis. Er det noget pis? Den er godt nok klæg. Jo. Han har fået et nyt stykke legetøj i julegave, var det ikke sådan, det var? Ja, ja. Yes. Og det er sådan en mini-ovn. Og det skulle være godt. Det er en gas-pizza-ovn. Så jeg glæder mig faktisk lidt til det. For de billeder, han har lagt op, er egentlig meget lækre. Dem kan jeg måske prøve at vise lige her. Fordi han sendte mig en masse billeder af forskellige ingredienser, og hvad jeg egentlig kunne tænke mig og sådan noget. Så det bliver jeg nødt til at prøve. Nu er jeg spændt på at se, hvad det her det bliver til. Han er ikke begejstret for det lige nu. Han har haft... den er overhævet. Underhævet. Den er hævet for lidt. Den er hævet lige tilpas. Uanset hvad, han skal nok redde den hjem. Det bliver han nødt til. Han kan ikke komme og sige... Eller så er han nødt til at så bare kaste håndklædet i ringen og så sige, ved du hvad, Brian, jeg viser mine plakater, og så kan du køre hjem. Nej, jeg er ikke bange for at gå sulten i seng. Det kan vi godt se her, ikke også? Hvor sådan er, så har vi set det her, det klipper jeg alligevel ud. Opdatering på Allans dej. Allans ansigt? Allans dej. Allan er ikke okay med det, men det lykkes ham at lave et eller andet, der ligner noget, som godt kunne være en klat til en pizza. Nu skal jeg lige have lov til at stå og hæve lidt mere. Så må vi se, om han... Han er ikke glad for det. Der er ingen, der siger, at en pizza skal være rund. Vi tager notater. Den skal ikke være rund. Okay. Der er ingen, der siger, at den skal være rund. Nå, okay. Den skal ikke være rund. Den må gerne være firkant. Den må gerne være ukvadratisk. Praktisk god. Ja, der er bare at gå i gang med den her, den er meget. Ja. Lærken, kan den første pizza er færdig? Det er helt sammen. Det må du lige undvære dig. Han skal nok lave en skinke også mere. Så skal jeg jo så tænke mig, om der er en halvdel, der ikke kan lide sjamme. Ja, hvor kan du godt. Jamen, så kan vi lave en... Det er jo kun en værk, der kan. Jamen, så laver vi bare en uden os. Det bliver en med meget, det her. Det er næsten for meget. Nu må vi se. Det må være mit lukkeren med svampe. Men jeg har fået den ikke færdig, der skal ud, for at se nogle kigge herovre. Og så ost på toppen. Ikke dårligt. Det var der. Jeg står og kigger lige i mikrofonen, fordi den er helt oppe i ansigtet på en. Hvad vil du have at drikke for jer? Kan jeg få en sodavand, så vil jeg gerne det. Pepsi Max. Hvis der er det. Der er på Pepsi Max. Der er frit valg på alle hylder inden for sodavand. Og Er det en exotic? Så vil jeg faktisk hellere have sådan en. Nej, det er bare en sport. Okay, så går vi herind. Oh, nice. Hvor skal jeg sidde henne? Der er bare. Der er ingen faste plads, men her sidder alle. Ah, okay. Så er det altid spændende, om dem er. Han er med ud i. Han har allerede fået tag på det. Ja. Hvad er det for noget, hva'? Prøv lige se, den er så fag. Så skruer vi lige ned. Det gik godt. Det gik. Det må jeg sige, det gik ud over alle forventninger. Så det var lige. Og den måde han fik knap på. Nice job. Så venter vi bare. Det er det man gør når man laver pizza. Så venter man lige under 10 minutter. Jeg tror den tager. Jeg ved det ikke. 3-4 minutter, så er det pizza. Det er eddersprut på smager. Nå. Og det her, det er den første pizza. Chiki
et eller andet. Hold op, den dufter godt. Altså duften kan jeg ikke give jer, men åh, den dufter altså virkelig godt. Nu vil jeg prøve at smage. 38. Så er det ved at være slut for i dag. Vi har fundet godt at spise. Der var dessert, så jeg også chokolademousse. Oh, det var godt. Jeg har fået pizza en masse. Allan har kørt, så ham når vi ikke lige at sige farvel til. Vi kan lige sige farvel til lillemor og den bjefne wuff derovre. Og så er vi dem, der er smuttet. Tak for i dag, og det var hyggeligt. Så hjem, og så skal jeg i seng. Og så ses vi i derhjemme, tror jeg. Lige inden jeg hopper indenfor eller sådan noget. Så skal jeg dele lige bare hjem, og så have noget søvn. For jeg skal op i morgen, det er søndag i dag. Den er bare noget. Ej, munden er flot. Så ikke kan se den. I det fjerne? Nej, det kan jeg ikke. Men der er, der er det, der hedder stjerneklart. Nå, jeg smutter ind i bilen, så kører jeg hjem. Det var en hyggelig dag. Jeg kom hjem, og nu er jeg landet, og nu skal jeg ind og sove. Klokken er 9:30. Den er 8:30, og inden jeg har set mig om, så er klokken 9, og der skal jeg gerne være i seng, fordi jeg ved bare, jeg er så møghamrende træt, når jeg sidder ude bag rattet i bussen. Og hvis jeg så skal på en lang tur eller sådan noget, så begynder jeg at lave nikkedukken, og det er altså mega farligt. Og det vil sige, at jeg sidder og laver sådan noget. Det er ikke godt. Så derfor, så det er godt at gå i seng, få den søvn, du skal til, den søvn, du skal have. Så det, jeg vil sige nu, det er tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian. Hold den flyvende. Fars butik her. Helt seriøst, mand. Prøv lige at se, hvor meget snold jeg har tilbage. Det er alt for møg, ikke? Så meget snold, jeg skulle mørke her tilbage. Jeg har lige en ting, I skal se. Jeg har ryddet op i garagen. Det er lækkert. Det er så skønt. Nu er der plads. Jeg skal flytte 1, 2, 3 ting, hvis jeg skal til bordet. Og det er så skønt. Før der skulle jeg flytte en trillebøger, en masse spande og en masse ting og sager for at kunne komme derover. Og så var bordet bare fuld af LORT. Men det hele det kom herud at stå. Sådan er det hele står der. Under den der plastikpræsending. Der er alverdens ting og sager derinde under. Gode ting og sager. Skidt. Godt. Noget. Så det er nok okay. Og så har vi fået samme blad. Og der er blevet skiftet bord ud, så der kom nyt bord ind i stuen. Yes. Nå, jeg har vist lukket den her. Jeg bare lige blære mig lidt med, hvad der ellers blev lavet her i weekenden. Det er ikke kun biografture og fedme, vi har haft gang i, så det er bare rart. Yes, jeg skrider. Tak for nu.